arrangeret nok, eller jeg ved det ikke helt, men I har nok lige set vores verdens stærkeste chips, men de er sgu ikke så stærke, men så jeg anbefaler ikke, at man skal gå ind og købe dem. Det er sgu noget lort. 91 kroner for, jeg ved ikke, 130 gram. 91 kroner for 130 gram. I sådan nogle lorteposer, eller hvad fanden man kalder det. Ja, men de er sgu ikke så stærke. Men på næsten anden måde, det er sådan. Fordi der står jo nemlig, at det er verdens stærkeste. Altså det er ikke fordi, at vi har skrevet verdens stærkeste chips, fordi vi gerne vil være sejre, at vi har prøvet at smage verdens stærkeste chips. Det var meningen, det skulle være en... Ja, der kom lige nogen. Det er meningen, det skulle være en challenge sådan. Ikke fordi vi vil være seje. Prøve at smage lidt af verdens stærkeste chips med. Men altså, jeg synes, det er lidt fake sådan at skrive, at det er verdens stærkeste chips. Og så sælge den for 91 kroner. Vi skal i hvert fald ikke købe det. Synes jeg ikke. Men ses.